Historien fortæller, at David engang behagede Gud med en sjælden sang. Men musik har aldrig rigtig virkelig interesseret dig, vel? Den går sådan her. En kvart, en kvint, en målnedgang, som ender blindt. Den slagne konge synger halleluja. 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 Davids tro var stærk, men han ville se bevis, og hun dansede ud på den tynde is. Munden og hendes skønhed slog ham omkuld. Hun bandt ham til et køkkenbord. Hun brød hans magt, og hun skar hans sår. Og fra hans læber drog hun et halleluja. Halleluja. Er hvordan man piner livet ud af sig selv. Det her er ikke et klageråb, en udbrændt pilgrims sidste håb. Det er et koldt og det er et ensomt halleluja. Med en